Der er 8 rigtig gode grunde til, at du skal bruge film til at brande din virksomhed og skabe mere salg. Tekster glemmes hurtigt, men hvis du er 95% af seerne til en film, vil huske at forstå budskabet. Det betyder, at potentielle kunder vil tænke på dig i meget længere tid, end hvis du havde sendt en brochure. For eksempel giver video i e-mail-markedsføring op til 40% højere omsætning. Hvis du regelmæssigt bruger film i din kommunikation, øger det trafikken til dit website og giver bedre rangering i Google. Du har sikkert hørt det før, men andre opfatter kun 7% af dit budskab via dine ord. Resten afhænger af stemmeføring, kropssprog osv. Forestil dig, hvor langt du kan nå med film. Og tænk lige på, hvor nemt det er for din samarbejdspartner at vise din film til andre, som de opdager er interesseret i ydelser som dine. Film skaber masser af omtale. De spredes med lynets hast på internettet og medier som Facebook og LinkedIn. Inspirerende og engagerede film er det samme som opmærksomhed i lange baner. De kan skabe en involvering af kunder, medarbejdere og forretningspartnere, som du kun havde drømt om. Rygterne siger, at du har et godt produkt og fint at arbejde sammen med. I hvert fald, hvis du lader dine kunder fortælle på film, hvorfor de igen og igen bruger dig. Det er effektiv markedsføring. Signa Film fortæller din historie, så du kan øge dit salg.